Marcus, sæsonens tredje møde med Sønderjyske og et resultat, der hed 3-1. Du havde en stor andel i mål til 2-1. Vil du lige fortælle os om det? Jo, det var meget simpelt. Vi er face off nede i deres ende, og så vinder Andreasen ud til siden til mig. Så kører jeg lidt rundt med den, og så lægger den på mål, og så får Joachim så heldig tippet den ind. I det hele taget så kan man sige, at kampen var præget af mange chancer og et nærmest skræmmende effektivt boksplay fra jeres side. Var det efter nøgtern planlægning, eller er det bare stilen nu? Jo, det ved jeg nu ikke. Man kan sige, at topravne er altid meget hektiske og spændende. Så ja, boksplay og så videre, det er altid spændende, især i topravne. Så ja, det er vist det. Når man ser på sådan en kamp alle 60 minutter igennem, så virker jo som en sammentømret og meget, meget hårdt arbejdende enhed. Som enkelt person, hvor meget når du at følge med i, hvad der foregår i selve spillet efterhånden, fordi I kører med flyvende udskiftninger osv.? Jo, som jeg sagde før, det er meget hektisk i hvert fald, også ude på bænken. Det er ikke meget, man når at tænke, inden man skal ind på banen. Man matcher meget kæderne nu til dag i ishockey, så det er bare, man er nødt til at tænke hurtigt, og så er man bare nødt til at spille spil, som man plejer. Er I ved at have fundet sæsonformen? Ja, det tror jeg. Så ja, det går i hvert fald udmærket lige nu, så det håber vi, der fortsætter.